Hej, jeg hedder Gulli Numsehår, og det er min lillebror Knaldekurt. Og det er min mor frøken Flæskesteg. Og det er min far Himmerrid Henrik. Gulli Numsehår. Slag! Hemmeligheder. Gulli, jeg har lavet den her meget, meget hemmelige æske til dig. Oh my god, må jeg få den? Er det en hemmelig æske? Så det er bare hemmelige ting, der skal i? Ja, kun hemmelige ting. Og der er ingen, der må vide, hvad der er i. Okay, jeg er bare så glad. Jamen, husk nu, ingen må vide. Jamen, hold din kæft, mor. Du lugter af lort. Hej, Knaldekurt. Jeg har fået den her mega seje hemmelige æske, og det har du bare ikke slag. Og du lugter bare tis, vil du godt det? Slak. Okay, men ved du hvad? Jeg må jo selv vide det. Så hvad? Nu skal du gå ud. Klamme Kurt. Am for helvede. Hej Knaldekurt. Nu er jeg puttet ned i kassen, og du gætter det aldrig. Prøv at gætte det. Ellers er det bare klamt, din fede abe. Så svar mig dog lidt fede flæskesteg. Dildo! Er du virkelig så dum? Far konfiskerede ligesom min dildo i går, fordi jeg brugte den alt for meget. Og desuden så min dildo også alt for lang til at være hernede i. Kurt kunne ikke gætte, hvad der var nede i den her æske her. Han troede, det var min dildo. Den er da fin. Må jeg også gætte, var? Ja, det må du vel gerne, men kun hvis du hedder Himmerrid Henrik. Kan du fatte det, din fede svin? Så er det sgu godt, det er mit navn, ikke også? Lyt! Trompet, det er... Hvordan fanden gætter du det? Du er så stor og tyk. Det er fordi, jeg er grim. Okay, hvad ændrer det? Hvad? Dit fede flæskedyr. Ja, det ved jeg sgu ikke, men gå ind og sig til din mor, hvad der er i. Okay, dit klamme, dumme dyr. Hej Mutti, du er mega grim. Hey, Gustav, hvor fanden er du også fået ind i klamme dyr? Jeg har snakket over pænt, mand. Altså, hvad fanden tror du selv? Tror du, det er fucking tivoli? Vis mig så, hvad der fucking er i din, og så får du fucking skud. Go! Det er lidt sjovt, din dumme dyr. Altså for helvede. Og hey Gurli, hvis det er, du viser ham, hvad der er i din æske, så kan det også være, at han gerne vil vise dig, hvad jeg er i sin. Det er kraftedeme en god idé, din fed smatsov. Bare drik dansk vand. Så får du nemlig hår ud af ørerne. Og ligesom mig. Ja, slag. Og jeg har sådan en underlig fløjte. Det var fucking tinnitus. Hold nu kæft, jeg har allerede tinnitus i begge ører. Hvad fanden? Hvad fuck? Har du også krach? Og jeg har også krach, men det er kun til mig. Gode ud, siger de i hvert fald. Jeg har nemlig experience med sådan noget kage. Det kan man kraftedeme også godt se på din fucking fede mave. Hold nu kæft, dig som sidder og spiser en pakke snøfler til morgenmad, altså. De smager rigtig godt. Må jeg så også gerne spise bare din klamme fed dog. Nu.